I dag er altså en ny spændende dag. Spændende og spændende. Vi har en plan om, at vi altså skal ind med en mors sommerhjul til hendes bil til mekanikeren. Ikke dem alle sammen, bare et af dem. Det har hun kommenteret sidste år. Sidste sommer. Det skal være sådan, at han har lappet det. Så er det pengene at finde det frem med det. Og altså komme ind med det. Så når det er lappet, så skal vi have det ud igen. Og som I kan se, så er det altså det her hjul, hvor der sidder en bold lige her med en skrue. Jeg kan ikke se, hvad det er, fordi den er så ødelagt. Men det er en bold, kan jeg sige. Men først skal jeg have mine gamle hjul, eller min vinterhjul ned, og så skal jeg have Audi-hjul ned her. Så blev vi altså færdige med at få hjulet ud. Vi tager skruen i der, eller folken, som vi skal ud. Og der er bare de andre hjul stå ude, fordi vi skal ud lidt med det igen senere. Måske, men der er ikke, jeg skulle sætte på. Senere i dag eller i morgen. Så nu går turen altså med Roskilde, når jeg lige har fået hjulet læs ud i bilen. Og så, ja. Skal vi altså bare afsted og ind og have det lappet. Hvis han så ikke kan lappe det i Roskilde, så skal jeg hele vejen til Holbæk. Hvor han kammerat, der kan lappe det. Men jeg tænker godt, at han kan lappe det. Det er jo ikke noget, der tager så lang tid. Og det burde være noget, han har tid til. Så. Havde det været en Suzuki-fjeld, så kunne han have været lige her. Uden at skulle ikke sidde noget, men det vi er altså nødt til, når det er Audi-fjelden, vi har med, så skal den ligge der ovenpå, fordi vi ikke rigtig kan have den stående på højkant her for bagagerumsklappen. Så fik vi altså Audi-hjulet ind i Suzuki'en, og nu skal vi bare mod mekanikeren, så vi altså kan få lavet det her hjul her. Nu kan jeg altså ikke huske, om det jeg sagde tidligere, da jeg stod ude ved hjulene i skuret ude i haven, om jeg sagde, at min mor havde lavet et lille uheld. Det har hun selvfølgelig ikke. Altså, det er jo ikke decideret hende, der har lavet det. Hun har bare været uheldig. Så det vil jeg gerne have lov at rette, hvis jeg kommer til at sige det forkert, fordi min mor gør jo ikke sådan noget med vilje. Det er jo ikke noget, man gør med vilje, at man punkterer. Det er jo noget, man er uheldig at komme til at gøre, når man kører rundt. Og det er jo noget, der kan ske for alle. Nu går jeg altså ind og får lappet det her hjul. Jeg tager ikke kameraet med ind, fordi at jeg regner ikke med hjem og tjekker, fordi der er privatbiler. Så blev min mors sommerhjul altså lappet, og det er sket inde hos Altec Cars i Roskilde. Det synes jeg, I skal besøge, hvis I skal lade jeres bil.
De gør det super, super godt. Nu er vi altså kommet hjem med det her hjul, som er blevet lapper. Nu skal vi bare have det ud igen bagved. Og så skal jeg skifte ud med baner over til sommerhjul på min mors bil.